come today? Now, now, det er dejligt at se. Ja. Åse, vi skal råbes op. Ja, ja. Einar Thygesen. Ja, Einar er her stadig. Carl Jensen. Næh, Carl, han... Man må aldrig tabe moden, hold et modgang ned. Hån igen, hån igen, tro kun på dig selv. Jeg har elsket dig, så længe jeg kan minde, og sværme for din stemme, dybe klang.